dårligt. Det er sønt. Godt. Op i Aarhus. Men når Hanne hun er færdig, så burde jeg nok til den der en gang til, så ringe redde på den. Oh ja, der kunne der være noget om. Nu havde jeg helt glemt det, fordi jeg havde travlt med de her ponyer. Jamen, det er fair nok. Blive tilbage, blive tilbage, blive tilbage. Ja, blive tilbage, blive tilbage, blive tilbage. Og så må du gerne gå frem. Godt. Ja, men så kommer Karina og Henriette lige en gang mere på den derovre.